Men jeg synes jo, at samarbejde i Øresundsregionen er et rigtig fint samarbejde. Det er noget, andre i Europa også godt ved. Det er noget, vi både som danskere og svensker er lidt stolte af en gang imellem at fortælle om. Hvordan vi ikke bare sådan har en fysisk bro, men vi i stigende grad også har en mental bro og prøver at udnytte vores respektive styrker. Og så har jeg gennem årene jo haft forskellige ting at gøre med os Øresundskomiteen. Og synes jo også, at noget af det, der er meningen med EU, det er, at vi ikke kun tænker inden for vores egen nationale grænse. Samtidig skal vi tænke bredere europæisk, men samtidig skulle vi bare være dygtigere til at udveksle erfarenheder med vores naboer. At tænke lige ud over den nationale grænse, så tror jeg, at vi finder mange bedre løsninger. Men den kan jo have konkret betydning, for eksempel når det kommer til det her med grænsehindringer og sådan noget. Man kunne samtidig som minister for området blive temmelig forvundet over hyre mange mærkelige forhindringer, der er og der var, og heldigvis er noget af det jo blevet løst. Men jeg vil sige også på forskningsområdet, på det med dengang man talte Medicon Valley og sådan, prøver at identificere, er der nogle ting på begge sider af Øresund, hvor vi har nogle styrker, og hvis vi så slår kræfterne sammen, så får vi ikke bare skandinavisk styrke, så får vi europæisk eller måske endda global styrke. Så det der med at pulje kræfterne, det mener jeg er noget, vi skal være dygtigere til i Europa, ikke mindst på innovationsområdet. Det tror jeg faktisk kommer meget an på, om man indimellem kommer på den anden side af broen. Når man gør det, så har man en identitet også som en borger i regionen, og synes, det er utroligt, at der ligger en anden interessant stor by lige over på den anden side af broen. Sådan tror jeg, både folk i Malmø og folk i København, der bruger broen og toget, de føler. Men jeg tror stadigvæk, der er rigtig mange, for hvem det derovre på den anden side, det er mere eller mindre ukendt land. Og der tror jeg stadigvæk, der er noget kommunikationsarbejde at gøre, at man lige så naturligt tager på en kunstudstilling eller til en teaterforestilling eller til en sommerfestival på den anden side af Øresund. Der tror jeg stadigvæk, der mangler noget. Ikke for de 10, 20, 30%, der er helt opmærksom på det, men for at måske mere end halvdelen vil føle på samme måde. Jeg synes, der er mere værdi i det, når man på begge sider af Øresund kommer med nogle innovationsprojekter, tænker på tværs, puljer kræfterne. Og det er jo noget af det, vi også gennem EU-budgettet faktisk kan støtte. Der synes jeg, at vi har nogle spændende samarbejder. Tag sådan noget, som der er et elbilsamarbejde. Det er en lille ting, men det er interessant, at hvis vi skal have det op at fungere i Danmark og op at fungere i Sverige, så er man nødt til at tænke hinanden ind i det. Hele nu talte vi under konferencen om vores energiintegration. Det er et eksempel på, at vi siger, at nogle lande i området har den styrke, nogle andre har nogle andre. Kan vi ikke samle kræfterne, og så totalt så får vi mere ud af det. Jeg mener også, at et af de områder, vi kunne gøre endnu mere, det er nok på uddannelsesområdet. Det kommer så småt med vores universiteter, men det giver sig selv, at to små medlemsstater i Europa, og det er vi jo, og uanset at vi har gamle universiteter både i Lund og i København, så tror jeg, at hvis vi der også samtidig tænkte os lidt mere som en region, så kunne vi blive endnu stærkere og få endnu stærkere spidskompetencer. Og det er jo noget af det, Europa har brug for. Vi er en benhård konkurrence med andre stærke regioner, Kina, Brasilien, USA. Jo mere vi forstår at pulje kræfterne om uddannelse, forskning, innovation, det stærkere står vi. Ja, der tror jeg sådan set bare, at man skal blive ved med at gøre det, man gør og gør rimelig godt, men måske gøre det endnu mere synligt. København er brandet vidt omkring for at være en cykelregion, for at have nogle grønne løsninger. Det er Sverige også. Hvis man ikke bor i området, så er folk sydpå, de er ligeglade med, om det er Sverige eller Danmark. Der tror jeg faktisk, at vi kunne få meget ud af samtidig at brande os lidt mere sammen. Nej, jeg tror, jeg vil bare sige tillykke med de første 20 år.
som jeg nævnte før, jeg kan huske, at jeg dækkede som journalist, da Øresundsbroen, det var 2 år før, men da den blev ligesom forarbejderne til den, da det blev til. Og altså på det tidspunkt, der gik der sådan en mental mur mellem Sverige og Danmark. Jeg mener, vi er kommet meget langt i de sidste 2 årtier. Jeg er sikker på, at vi kan fortsætte på det spor. Men jeg tror, at en af tingene, det er så hele tiden at slå på den der identitet. Og jeg tror, det vil være i tråd med, at der er mange små samfund, der kan have identitet. Men jeg tror, at regionerne i Europa kommer til at spille en stadig større rolle. Det gør de i hvert fald også, når det gælder holdbar udvikling, bedre planering og udveksling af, hvor er de gode løsninger.